I dag, ja, der skal vi have fat i noget, ja, noget med en høj lyd. Og det er faktisk noget med noget, man kan skyde efter hinanden. Okay. Okay. Det ser godt nok vildt ud, det her. Wow, det ser bare spændende ud, det her, det må man sige. Det her ser spændende ud. Men hvornår fandt du på, at du gerne ville sådan ud og skyde lidt efter nogle af dine venner, eller bare efter nogle andre mennesker? Men du kan få alle typer. Samme ud og skyde på én gang, eller hvad? Vi er i snit 20-30 mand ad gangen. Jamen, jeg får helt lyst til at være med, og det er jeg da næsten også sikker på, at I ser, I gør. Så du kan godt fyre nogen af, uden det gør så meget. Jeg kan sagtens fyre nogen af, uden det gør så meget. Og den skyder godt. Ja. Så det vil sige, at det kan faktisk måske lige frem være sådan, at du skiller ikke helt så meget ud, når du kommer hjem, fordi du har farvereageret. Jeg har farvereageret, ja. Men det er jo super godt. Lars, jeg vil sige tusind tak, fordi at du medvirker i programmet Kig Ind, og det har været en fornøjelse, og jeg er da sikker på, at der sidder mange ude foran skærmen, der måske får lyst til at begynde på samme hobby. Jeg er naturligvis på banen i næste uge igen, samme tid, samme sted. Og indtil da, ja, så må I jo holde jer mundt og passe nu rigtig godt på hinanden. Hej så længe.